석한! 한우칼! 대학칼 Hvis Carl Olsen scorer på 1-0, så vinder han kampen, og hvis Jakob Hansen forsvarer sig til 2-0, så udligner han til 1-1. Pas på, pas på, kom nu!
Forsøg! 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 Og det er sidste periode i stævnens sidste kamp. Finalen 69-0 Drenge mellem Rødt, Jakob Dalløse Trond og et godt Carl Olsen CIK. Pas på, Carl! Pas på solen! Du har ham igen! Skubber mod, Carl! Og så er det 3-3 fra Jacob Dalløse. Der er så foran 3-1. Kampen har pludselig ændret karakter.